Ja. Ja, skat, det kan vi godt. Vi skal lige forbi mormor først, ikke? Okay. Der er travlhed på alle landets hospitaler, da kvinder og deres familie strømmes hertil for at melde sig ind i klimakampen. Er du gravid for anden gang, så er det vigtigt, at du følger myndighedernes retningslinjer. Du skal straks søge egen læge og få foretaget en frivillig abort. Kender du en kvinde, der er gravid igen, kan du ringe til kommunen og få rådgivning. Det du gør, gør en forskel. Klimakrisen raser fortsat, men en ny undersøgelse fra Oxford viser, at CO2-udledningen er sænket med hele 7,7% efter den omdiskuterede etbarnspolitik er blevet indført. Feministiske organisationer demonstrerer dog stadig for det, de kalder himmelbørn, som ellers er de børn, der skal fjernes ifølge den nye lovgivning. I sidste uge blev 12 fosterflygtninge pågrebet ved den tyske grænse. I dag der meddeler politiet, at børnene de er sikkert i familiepleje. Og netop nu har landsretten bag mig afgjort, at de sigtede forældre står til 5 års fængsel. Statsministeren tilkendegiver at være godt tilfreds med resultatet og mener, at det kan være med til at sende et stærkt signal til andre potentielle fosterflygtninge. Det er forfærdeligt. Kom nu, mor. Det er din tur. Ja, jeg skal nok give dig et kamp til stregen. Okay. Det vil jeg rigtig gerne se. Jeg tæskede dig sidste gang. Hvad snakker du om? Se, jeg er 100% sikker på, at det var mig, der tæskede dig. Ja. Åh. Kom nu. Det er lidt dumt at blive venner over. Nej. Din mor og mig, vi er bedste venner. Bedste venner. Undtagen, når vi spiller fisk. Det går ikke væk, bare fordi vi ikke vil snakke om det. Min kollegas søster. Hun prøvede også at flygte med sin familie. Okay, hvordan gik det? De fik taget deres datter fra sig. Deres første fødte. Hvad du prøver at sige? Jeg tænker bare højt. Hvad vil du gerne have, at jeg skal tage afsted alene? Nej. Det er bare, hvis der er nogen, der finder ud af noget, så. Så hvad? Tror du ikke også, jeg har tænkt over det 1 million gange, hvad der kunne ske, og hvad? Altså, de er flotte. Det er brødrene løvehjerte. Selvfølgelig. Lillebror står over. Jettet. Kan vi sætte dem her? Mor, kan lillebror godt hedde Svebak? Skat, vi skal ikke have flere børn. Det ved du godt, ikke? Det må man ikke. Men jeg hørte bare... Silla, stop nu. Jeg har sagt til dig, at du ikke skal snakke om sådan noget. Du må aldrig nogensinde sige sådan noget til nogen. Forstår du det? Kom her, undskyld, jeg skal... Ja, kom skat, lad os gå hjem.
Sabine. Fint. Det var godt. Vil du have lidt at drikke? Jeg finder lidt vand til dig. Okay. Og det er langt over. Ja, han er god. Det er den der. Den er svær. Den kan, tror jeg godt, jeg kan. Nu tager jeg en... Jeg havde en virkelig ubehagelig drøm i går. Hvad skete der? Jamen, jeg drømte, at der var nogen, der tog Sila fra mig. Ej, det var da ubehageligt. Ja, det var det. Alle de fosterflygtninger i TV-avisen. Det giver meget rigtigt sådan noget. Vi bliver nødt til at tage afsted. Er du gravid? De vil tage Silla fra jer. Og I bliver smidt i fængsel. I bliver bare her hos mig. Det kan jeg ikke. Det kan vi ikke. Hvad skal du bare tage afsted? Jeg kan ikke rigtig se nogen okay. Anden vej. Jamen, så rejs. Bare rejs. Mor, det er jo ikke... Gå. Det er ikke, fordi jeg har... Gå. Mor. Gå. Mor. Mor. Gå. Det er ikke, fordi jeg... Den er undskyld. Giv vores himmelbarn den her. Og fortæl den om mig.
Det ser fint ud. Der er ikke nogen fosterflygtninge i haven.